Pione, sidste uge Celta Vigo får fint besøg her i weekenden. Det er nemlig Barcelona, der kommer på besøg. Vi så Barcelona med møje og besvær vandt i Champions League forleden. Og faktisk Celta Vigo, når man lige kigger i historiebøgerne, man skal ikke engang bladre særlig mange sider tilbage, så vandt de jo senest den kamp, altså Celta Vigo-Barcelona, da de er hjemme i Vigo. Kan de gentage det? Det tror jeg godt, de kan, fordi jeg synes, at Barcelona har problemer med Celta Vigos stil. Det havde de også for et par sæsoner siden, og Celta Vigo vandt jo også i Barcelona for et par sæsoner siden med Krondeli på holdet faktisk. Så den her aggressive stil med Berizzo, som presser alle steder på banen, det kan godt være, det kan give Barcelona nogle problemer i deres opspil. Så jeg kan godt forestille mig, at Barcelona ikke vinder, det vil sige et kryds herfra. Nå, men så er vi ikke helt enige, Mikkel, fordi jeg har faktisk jeg har fået ud til gæsterne. Nej, mest for, ikke fordi jeg ikke er enig med den her vurdering. Jeg har bare noteret mig selv, Celta Vigo kun har vundet en af deres første tre hjemmekampe. De er altså ikke så skræmmende hjemme, som vi har set dem i de sidste sæsoner. Og ligesom at Barcelona lige fik et wake-up call, da de tabte hjemme til Alaves. Jeg går forestille mig, at de vinder den her kamp, og allerede før ved pausen, så booster jeg også lidt, så halvleg fuldtid 2-2. Ja, jeg tror på en målrig affære, men jeg tror nemlig også, at Barcelona kan få problemer. Vi så det også, når et hold presser dem aggressivt, så får det boldtab, som Busquets han har i Champions League-kampen mod Mönchengladbach, og så kan det gå meget, meget hurtigt den anden vej. Så kan der godt ryge nogle kasser ind begge steder. Barca, de har scoret 5 mål i begge deres sidste 2 udekampe i La Liga. Dermed ikke sagt, at det bliver noget skydetelt op i Vigo. Men jeg noterer mig også, at der er sådan noget ved odds, fordi når vi samtidig kigger på de her spanske kampe, så ser vi, når Barca og Real Madrid er enorme favoritter, odds 1-10, odds 1-15, uanset om det er hjemme eller ude. Her har vi altså taget et lille forbehold, kun odds 1-40 på en Barca-sejr. Og så de der 7,5. Så der er nemlig også nogen, der har læst de samme statistikker. Pionicisto-effekten, ikke? Ja, Pionicisto-effekten. Så det der et kryds, det er stadigvæk godt betalt, men det burde være endnu bedre betalt. Jeg ved ikke rigtigt. Jeg vil sige, sådan et målspil. Lad os bare få Pionicisto på tavlen. Lad os få Suarez på tavlen. Lad os få gang i gaden. Lad mig få en hulens masse mål i Asian Handicap over 3. Og skal vi blive enige om noget? Du har mest fidus til hjemmeholdet? Ja, jeg er i hvert fald til, at Barcelona ikke vinder. Try den. Ja, det tør du godt. Så kan det være, at jeg må trække mig lidt, men jeg har altså stadig lidt. Altså svært at blive enig, fordi jeg synes altså, Barcelona er vågnet op, som sagt, siden den der Alaves-kamp, som du siger, 2x5 mål her på deres seneste udkampe. Ja, men det er stadigvæk uden Messi. Og det var som om, at den der, jeg ved godt, Celta Vigo er ikke det samme som Borussia Mönchengladbach i Champions League. Men når spillestilerne, de er sådan nogenlunde ens, og vi så de der problemer, de har fået, og Barca er ikke uovervindelige. Altså, jeg synes jo rent oddsværdimæssigt, hvis vi skal kigge efter det, så skal vi altid forsøge at tale kæmpefavoritten ned. Og det er jo det, vi har gjort her, så jeg vil sige, altså, hvis der skal være et value-spil, så den der et kryds-gardering fra Mikkel, skal vi ikke... Så mest værdi i halvgarderingen, et kryds selv til Vigo taber ikke til Barcelona.